I den her video, der skal vi kigge på et læringsforløb gennemført i matematik i en 7. klasse. Forløbet handler om talfølger og om potens og kvadratrod. Her ser vi bogomslaget med de tilknyttede fælles mål. I det her forløb var der et kapitel med tre læringsmål. Her ser vi læringsmålene formuleret med tegn på læring. Eleverne blev tildelt læringsmålene ved at stå på holdet, klikke tildel fra forløb, vælge det rigtige forløb og klikke tildel læringsmål. Der var oprettet tre arbejdsopgaver på siderne til det her forløb. Før eleverne kan se opgaverne, så bliver man nødt til at offentliggøre dem for dem. Det gøres på et lille plus, der hvor der nu står datoer. Ved forløbets start bad jeg eleverne navigere hen til læringsmålene for matematik. Jeg italesatte tegnene på læring som delmål og bad eleverne tage stilling til, hvilke delmål de allerede opfyldte. Jeg bad dem sætte stjernerne og notere i kommentarfeltet, hvor de startede, samt hvor langt de ville nå. Det er nødvendigt at notere det her, hvis det skal logges i min uddannelse. Når eleverne skal ind og arbejde med opgaverne, klikker de sig ind på det aktuelle forløb og navigerer hen til den opgave, de skal arbejde med. Her kan de enten gå ind i den skabelon, der allerede ligger til dem, eller de kan vedhæfte en anden besvarelse. Som underviser kan vi se elevernes besvarelser ved at navigere hen til opgaven og klikke på Vis besvarelser. Her kan vi give løbende feedback i dokumentet eller kommentarfeltet, eller vi kan give en vurdering af opgaven. Gennem forløbet og ved forløbets afslutning beder jeg igen eleverne tage stilling til, hvilke delmål de har opfyldt. De kan igen skrive kommentarer. Her ser vi på en elev, der vil nå til delmål nummer 2, men som faktisk også har nået delmål nummer 3. Som lærer kan jeg så til slut sætte målet som opnået.